Hej, hos Blue Horse, der har vi en Boss Off Roll-On. Den er super nem at have i lommen. Og den hjælper hesten på folden imod insekter og fluer. Og så er den lavet i sådan en lille lommestørrelse og med en roll-on, så man ruller den på, ligesom at du bruger en deo. Så den er super nem at bruge op omkring hovedet og alle de sarte steder, hvor hesten ikke kan lide at blive sprayet. Boss Off er lavet af naturlige ingredienser, så den er skånsom imod miljøet og skånsom for din hest at bruge.